Vi bekræfter hermed, at Michelle Rasmussen har været ansat på Børnenes Friskole i skoleåret 2011 til 2012. Michelle, hun har været god til dansk, og vi har haft hende som dansklærer, og vi har haft hende som billedkunstlærer. Ja, det var det. Ja, Michelle, hun er rigtig god som lærer, og vi har haft hende. Der er nogen her, der har haft hende som dramalærer, og hun er virkelig god til mange ting. Okay, vi leger rigtig mange lege i hendes timer, og det er rigtig hyggeligt, og hun er bare en rigtig god lærer. Det var helt vildt sejt, at hun hoppede for 3 meter ved dem. Det synes jeg var rigtig sejt, at hun turde det. Ja, og jeg synes, hun er rigtig opfindsom, og hun kan finde på alle mulige sjove ting. Lige sådan helt pludseligt. Jeg synes også, det var sjovt, da det var, vi dansede den der svanedans. Ja. Og det var også helt vildt sejt, hun så helt vildt flot ud i den der kjole der på lejren. Men hun blev lidt fornærmet over, at hun ikke måtte få et billede på. Ja, og tytskør har hun på. Og vi håber, hun kommer tilbage og besøger os. Ja. Michelle, jeg synes, og det er der sikkert også mange andre, der gør, at du var nem at forstå, når du underviste. Jeg vil bare sige, at jeg, som mange andre i klassen, kommer til at savne dig. Michelle, hun er rigtig god til at være lærer og hjælpe os, når vi har brug for hjælp. Og hun har også hjulpet os rigtig meget med drama, altså dem, der har gået til drama med hende. Og sådan noget. Hun er rigtig god til at finde på ting, og hun er en rigtig god dansklærer at have. Og rigtig god til matematik. Kære Michelle, vi håber på, at du snart kommer og besøger os. Hun er god til drama. Rigtig god. Ja. Hun er god til at finde på mandagshistorier. Ja. Vi sidder og larmer, så kommer hun bare, så begynder hun at grine, så begynder hun så også at råbe lidt, og så... Altså, hun er god til at lave diktat, fortælle den. Og hun er god til at fortælle den 3 gange, så vi hører den. Og så er hun også god til, at hvis vi larmer for meget, så kan hun også lige hurtigt få os til ro. Ja. Jeg synes, det har været rigtig godt med dig som lærer, i hvert fald den tid, jeg har været der. Det har været rigtig godt, selvom vi har fået mange lektier for. Jeg er glad for, at du er med i det der, hvor vi lavede jernalder. At du så foreslået, at vi kunne lave sådan et kongespil, og det var faktisk noget af det, jeg synes, der var det sjoveste. Så det er jeg faktisk glad for, at du lavede. Du danser så godt, som Justin Bieber. Det var nice. Hun er god til at lære os ting. Hun er god til, at når der er nogen, der ikke opfører sig ordentligt, at få dem til at opføre sig ordentligt. Okay, jeg synes i hvert fald, at Michelle hun var en rigtig god vikar. Ja, og jeg kommer rigtig meget til at savne hende. Ja. Ja, men vi har i hvert fald haft en rigtig god tid. Så ja. Mm. Og jeg håber, hun bliver her som vikar, i stedet for at komme over på en eller anden skolevikar der. Jeg synes i hvert fald, hun er verdens bedste dramalærer. Mm. Vi vil give Michelle vores allerbedste anbefaling. Knus fra alle leoparder. Hej Michelle. Ja, hej Michelle. Ja, det gør. Vi kommer rigtig meget til at savne dig.